Ja. Cool. Først så skal jeg vide, hvad køn du har. Jeg er pige. Præcis. Hvor gammel er du? Jeg er 12. Du er 12. Hvordan er det at gå i skole? Sådan. Altså, det er meget fedt med, sådan, med venner og sådan skole. Og, altså, man ser dem hver dag og sådan noget. Men andre gange er det også meget irriterende at skulle i skole. Hvordan er det irriterende at skulle i skole? Altså, for eksempel om mandagen og sådan noget, når man har fået senere fri. Og det er virkelig hårdt at komme op om mandagen efter weekend. Sådan tror jeg, det er. Ja. For de fleste. Betyder vennerne meget for dig, for at du kommer glad i skole? Ja, selvfølgelig betyder venner meget, men altså, jeg har ikke sådan... jeg er jo venner med alle dem fra klassen, men sådan mine bedste venner, dem jeg sådan er allermest sammen med, de går ikke i klassen. De går sådan ud fra skolen, faktisk. Okay. Går på andre skoler og sådan noget. Nå, hvor kender du dem fra? Dem kender jeg fra springgymnastik og alt muligt, jeg har gået til og sådan noget. Så en fritidsaktivitet? Ja. Det skal vi faktisk snakke om lidt senere, faktisk. Så det vil sige, at når du synes, det er sjovt at gå i skole alle andre dage end mandag? Altså, jeg synes jo, ja, det er sjovt også om mandagen, men andre gange er det også bare mega kedeligt at skulle sidde i timen og kigge. Er det fordi, det er faget, som er kedeligt, eller er det læreren, eller er det vennerne, hvor man tænker, det kan jeg ikke lige overskue? Hvad er det? Det er nogle af fagene, der er virkelig kedelige. Hvilke fag er det, der er virkelig kedelige? Historie og kristendom. Historie og kristendom? Det er det mest kedelige. Okay. Hvem har I historie? Har vi Erik. Erik Stenhardt? Ja. Ham havde jeg også. Altså, det er ikke, fordi han er dårlig til det overhovedet, men jeg synes bare, at sådan noget interesserer mig. Det interesserer dig ikke. Det kan betyde ret meget for din dag, om det er godt at være her eller ej. Ja. Okay. Hvordan var det at gå i skole, da du gik her for, lad os sige, 2 år siden? Du gik i 4. Jeg kan faktisk ikke huske det særlig meget. Nej. Tror du, der er forskel på, hvordan du synes, det var at gå i skole nu? Jeg synes, det var sjovt dengang, hvor jeg fik så lidt lektier for. Så lektierne betyder en del. Men selvom vi sådan, altså jeg når at lave sådan lektierne herhenne, så jeg har dem ikke i weekenderne, på grund af, at jeg hader at lave lektier i weekenderne, så når jeg at lave dem heroppe. Okay. Så det vil sige, at du faktisk, bliver du her længere tid på skolen, eller? Det er fordi, vi har lektiecafé fra klokken om onsdagen fra klokken 22 til klokken 3:30. Okay. Og så nogle dage er der andre dage, det er på grund af, i matematik får vi sådan 6 sider for om ugen. Vi får helt vildt meget for uge. Okay. Ja, men jeg når heldigvis at lave det. Skal I komme til lektiecafé? Det bestemmer vi selv. Kommer du nogensinde derned alene? Der er altid nogen fra klassen. Okay. Betyder det noget, hvis at dine venner ikke skal med? Tager du derned alligevel? Ja, fordi hende der pigen der, hun er mega sød. Hun er mega sød? Ja. Så det er faktisk okay, at der ikke men det er ikke altid jeg, der nemlig på grund af, jeg har aflevet nogle gange. Vi får også nogle gange timer til det og sådan. Så hvis man kan undgå det, så gør man det. Ja. Vi har et spørgsmål, der hedder, hvordan lærer du bedst noget? Og det er sådan lidt abstrakt. Men er det, at Ole står og snakker ved tavlen, eller at når I har gruppearbejde? Altså, nogle gange så er det gruppearbejde, hvor der er nogle af dem, der er sådan gode. Og så sådan arbejder man sammen med tingene og sådan noget, ikke? Altså, og andre gange, så er det også nemt, når Ole han står og snakker med os og fortæller, hvad de forskellige ting betyder. Ja. For eksempel, hvis nu skal vi starte et nyt emne og sådan noget om det, ikke? Og vi havde vikar her for ikke så lang tid siden, og der skulle vi også starte et nyt emne. Og Ole han plejer at forklare, hvad ordene betyder og sådan noget. Og så ham der vikaren sagde bare, nu skal I gå i gang. Og så ingen af os kunne finde ud af det, på grund af, at vi ikke vidste, hvad det var, man skulle gøre. Når I skal arbejde i gruppe, vælger du så ud fra... Når du skal vælge gruppe, vælger du så ud fra, hvem der er bedst til faget, eller sammen med dine veninder og venner? Jeg vælger faktisk ud fra, hvem jeg arbejder bedst sammen med. Hvem du arbejder bedst sammen med? Ja. Er dem, du arbejder bedst sammen med, er det dine tætte skolevenner? Altså, nogle gange kan jeg også godt arbejde sammen med drengene og sådan noget. Men, altså, jeg synes, alle pigerne, jeg kan godt arbejde sammen med dem alle sammen. Altså, vi er ikke sådan... Jeg er ikke bedste venner eller sådan med nogen af dem, men vi er stadig gode veninder. Hvorfor er du ikke bedste venner med nogen af dem? Det ved jeg ikke. Nogle af dem har jeg bare været meget, meget uvenner med, for da jeg var helt lille. Okay, hvorfor? På grund af, at de var... deres forældre var virkelig mærkelige over for os andre.
Nå, hvordan var de mærkelige? Det var bare sådan, de ringede hjem til vores forældre, om at det var vores skyld, om sådan nogle ting og alt muligt forskelligt. Okay. Så det vil sige, at når deres forældre har ringet til dine forældre? Så det er sådan noget med, de siger, at vores børn har ikke gjort noget, men det er jeres. Men jeg tror også, det er, fordi vi var så små. Altså nu er vi meget bedre venner heroppe. Ja. Men selvfølgelig er jeg jo gode venner med dem. Ja, og det betyder også noget for gruppearbejdet. Tror du, det betyder noget, at man er gode venner med dem, man er i gruppe med? Nej. Altså, man burde jo kunne arbejde sammen med mange af dem fra klassen. Altså, eller det burde man ikke, men altså, jeg kan i hvert fald arbejde sammen med mig. Du kan arbejde sammen med mig? Ja. Okay. Hvad synes du, der er godt ved det at arbejde i gruppe? Altså, at det ikke er ens... Altså, arbejde i gruppe. Jeg synes, at det er fedt, at man alle sammen sidder og laver noget på samme tid, og vi sådan kan hjælpe sig med opgaverne og sådan noget. Hvis det nu er lidt svært, at man sidder alene. At der er noget af det, som sådan er svært, så kan de hjælpe en, og så sidder man og laver det sammen. Så ved de noget, som de fortæller en om og sådan noget. Så man bruger lidt hinanden som sådan en slags hjælpelærer på en måde? Ja, på en eller anden måde. Sådan så, at hvis du ved helt vildt meget om et eller andet i naturteknik. Ja, og så hvis nu, at for eksempel jeg ved om noget i matematik, et eller andet, som vi har i gang i nu, og så ved den anden, jeg arbejder sammen med om noget andet, så kan det være, at hvis der er noget af det der, som den anden ved, så kan han eller hun forklare mig, hvad det er og sådan noget. Så jeg synes bare, det er sjovt at arbejde i gruppe. Hvad kan der være svært ved at arbejde i gruppe? At blive enige. At blive enige? Ja. Okay. Hvordan kan det være svært? Altså, er det om svarene og sådan noget. Der er nogen, der er hurtige og skal skrive svar hurtigt, og så er der andre, der skal tage sig virkelig god tid og sidde og regne alt ud helt præcist og sådan noget. Er du en af de hurtige, eller en af dem, der skal regne det ud helt præcist? Jeg er en af de hurtige. Du er en af de hurtige? Jeg er lidt for hurtig med tingene. Det sker. Er det nemmere at arbejde i en tomandsgruppe, end når man er, skal vi sige 5 i en gruppe? Ja, det er nemmere med 2, synes jeg. Det er nemmere. Hvorfor er det nemmere med 2? På grund af, så er der ikke lige så mange, der skal bestemme over det. På grund af, så er vi sådan 2, der kan sidde. Altså, selvfølgelig er det bedre, at man kan enes om tingene og sådan noget. Ja. Hvad sker der så, hvis du er i en 5-mandsgruppe, og ingen af jer er enige? Hvad gør I så? Spørger vi læreren. Så spørger læreren? Ja. Så må Ole lige komme og sige, ja. så er det sådan her, det bliver gjort. Okay. Så det bliver meget sådan noget med, at hvis ingen af jer skal blive enige, så må vi få en til at beslutte det for os. Hvorfor tror du, at der er nogen, som ikke altid har en gruppe at være i? Altså, der er sikkert nogen fra klassen, der føler sig udenfor og sådan noget. Okay, hvorfor? Det ved jeg ikke. De nye, det er ikke fordi, de nye klasser bliver selvfølgelig taget godt imod og sådan noget, ikke? Men der er nogen, for eksempel en fra min klasse, har haft et virkelig stort skænderi med nogle dødstrusler og sådan noget. Et eller andet siger hun, og den anden siger, hun ikke har gjort det og sådan noget. Så hun kan have et virkelig stort temperament. Så hun kan flippe helt ud op i klassen og begynde hun niver sig selv og sådan noget, når det er. Okay. Hun har det ikke så godt i klassen, tror jeg. Nej. Hvad betyder det for jer, eller for dig, når du skal lave en gruppe, og en af dine klassekammerater så har haft et stort skænderi med en anden i klassen? Altså, de 2 bliver ikke sat sammen mere. Nej. På grund af det kan de ikke. Betyder skænderiet noget for dig? Ja, men det er ret svært, på grund af, at man ved ikke, hvad man skal holde med-agtigt. På grund af, at på den ene måde er det synd for den anden, og på den anden måde er det også synd for den anden. Hvad gør du så, når du ikke ved, hvem det er, du skal holde med? Så holder jeg med dem begge 2. Så holder du med dem begge 2? Jeg holder mig også lidt væk fra det, på grund af, det er jo ikke rigtig noget med mig at gøre. Nej. Så vil du hellere sådan lidt fjerne dig? På grund af, at det er jo ligesom dem, der skal finde ud af det. Men andre gange, de er jo lige gode om det. Ja. Så betyder det noget for gruppearbejdet? Holder du dig så væk fra dem begge 2, eller fra den ene, eller fra den anden, eller? Jamen, det er kun sådan et lille øjeblik. De snakker slet ikke sammen i klassen. Okay. Men det er sådan, at det er kun et øjeblik, hvor at hun kan flippe ud, og så er hun med i gruppearbejde igen og sådan noget. Så det er ikke sådan noget, der generer. Er det noget, som... Hvis du bliver sat i gruppe med hende, påvirker det, du allerede har oplevet med hende, den måde, du begynder at arbejde sammen med hende på? Nej.
Nej, det betyder Altså, ikke noget, nej. at du ved, at hun kan... Nej, på grund af, altså, jeg ved, at jeg godt kan styre hende på en eller anden måde. På grund af, altså, ikke styre hende, men altså, jeg ved, at altså, når hun flipper ud, så har hun bare brug for at kramme en. Og være sådan, ja. Så du har lært, hvordan at man lidt ligesom får hende... Med hende. Får hende ned igen. Er der andre, som... Den er svær at formulere. Hvordan tror du, det er anderledes at være i grupper nu, fra da du gik i 5. klasse, 4. klasse? Er der sket noget? Nej, det tror jeg ikke rigtigt. Det tror du ikke? Nej. Mm-mm. Vælger du selv grupper, eller bliver I tit sat i dem? Det er lidt meget forskelligt. Nogle gange så vælger man selv grupper. Vi vælger tit selv grupper. Okay, og det kan I godt styre? Ja, og andre gange så er det sådan noget med alt muligt. Sådan hjul, der skal spændes og alt muligt. Der er alle mulige forskellige ting, som vi plejer at lave, når vi skal vælge grupper. Så er det sådan random, der laver det. Grupperne, så læreren ikke sidder og laver dem. Ja, så kan man skrive numre ind og sådan noget. Ja. Den kender jeg godt. Den kender jeg rigtig godt. Når I så har undervisning, og I så skal gennemgå noget, hvordan er det så, når der er en, der ikke har lavet lektier? Altså, nu er det jo de samme, der nogle gange ikke lærer lektier. Det er de samme simpelthen? Ja, nogle gange. Okay. Og så, altså jeg tror bare, at Ole han lader det lidt være, så kan de få lov til at lave det til næste dag. Og sådan noget. Påvirker det dig, at de ikke laver lektier? Eller det... Overhovedet ikke. Altså det er jo bare deres egen skyld, at de ikke lærer det, som de så skulle den dag. Eller ikke, fordi det er jo, ja. Altså du siger, at det oftest er de samme, der ikke laver lektier. Ja. Vil du nogensinde... Påvirker det dit gruppevalg? Nej. På grund af, at når... Hvad hedder det nu? Hvis nu det var, at jeg arbejdede sammen... Altså, hvad hedder det? Jeg fokuserer bare på, at jeg laver mine lektier, som jeg skal. Okay. Og så arbejder jeg selvfølgelig sammen med dem. Men hvis det er gruppearbejde, så mødes vi jo også nogle gange efter skole og laver det sammen. Okay. Men det er jo også lidt deres egen pligt at sådan, skulle lave det, de skal for at lære. Så når du siger, at I mødes uden for skolen, er det så til lektiecafé, eller tager I hjem til en af hinanden? Altså, det er meget lang tid siden, vi sidst gjorde det, Brune. Vi har, det er ikke, så det er mere med sådan nogle, powerpoints og sådan noget. Ja. Men det laver vi ikke rigtig mere. Det gør jeg ikke Jeg tror rigtig. kun, det var det, vi var mindre. Ja, okay. Men dengang I gjorde det, var det så hjemme hos en af jer, eller? Så blev vi efter skole på skolen. På skolen? Okay. Hvorfor tog I ikke hjem til hinanden? På grund af, så gad man ikke at skulle gå hele vejen derhjem, og så skulle man til at lave lektier der, og så tage hjem til, det var meget sådan. Det kom an på, om det var hos tvillinger, fordi de bor lige ved siden af skolen. Tvillingerne. Lad os se. Hvad gør du, når Ole fortæller noget, du ikke forstår? Så spørger jeg ham igen, hvad han mener med det. Du spørger bare Altså, jeg prøver selvfølgelig. Hvis han siger noget, som jeg ikke forstår, så enten så rækker jeg hånden op og spørger ham, hvad det er, og ellers så prøver jeg lige hurtigt at se det. Men nogle gange kan jeg også flippe ud over, hvis jeg ikke kan finde ud af det. Hvordan flipper du ud over det? Så bliver jeg bare nederen over, at jeg slet ikke kan finde ud af det. Okay. Ja, så spørger jeg ham bare. Ellers er der andre, der hjælper en. Spørger du nogensinde Ole, efter han har gennemgået det, om at forklare dig det, fordi du synes dit spørgsmål er et dumt spørgsmål, eller fordi du er bange for, hvad andre tænker? Nej. Nej, det er det. Overhovedet ikke? Nej. Der bliver bare spurgt, hvis du ikke forstår det. Ja. Det er nok også et eller andet sted en ret smart måde at gøre det på. Så der bliver der grint af dumme spørgsmål i klassen? Eller er alle åbne? Altså, jeg tror, at, hvis man spørger om dumme spørgsmål, så er det for, at de andre griner nogle gange. Okay. Så er det sådan, så er det lige for, at alle skal grine af et eller andet, eller sådan noget. Hvorfor tror du så, de stiller dumme spørgsmål for at få alle til at grine? Altså, det kan jo godt være, at de mente spørgsmålet, ikke? Og så skulle spørge Ole om noget, men så var det jo også sjovt alligevel. Altså sådan. Men hvis de mener spørgsmålet, som de stiller til Ole,
hvordan... Og I så misforstår det og griner af spørgsmålet. Hvordan tror du så, de har det? Det ved jeg ikke. Altså, der er ikke så mange fra klassen, der er sådan meget hårde alle sammen, synes jeg. Altså sådan... Eller de sådan tager de ikke... Sådan plejer de ikke at tage sådan spørgsmål. De tager ikke så seriøst. Nej, okay. Så der er sådan en rimelig afslappet stemning. Ja. Nu skal vi lige se. Jeg er blevet gammel. Jeg skal have nogle briller, kan jeg mærke. Ja. Hvad gør du, når du keder dig i timerne? Altså, når jeg keder mig i timerne. Nogle gange så for sjov, så laver jeg ved ikke, om du kender det der slim-agtigt. Så godt, du legede med det der. Ja. Og de der, sådan nogle, man kan også lave balloner med sådan noget mel i, så kan man bare sidde og lege med det. Okay. Så man hører stadig efter, ikke? Men så tænker man ikke rigtig over. Nogle gange så har man bare brug for at sidde og pille ved et eller andet. Det synes jeg i hvert fald hjælper. Hvad ville du gøre, hvis du ikke havde den der slimbold? Så begynder jeg nogle gange at sidde og flette hår. Og flette hår? Ja. Okay. Eller bare sidde og rode ved et eller andet. Så er du generelt mere stille, når du keder dig, eller altså, det vil, bliver der lige prikket til sidemanden? Ja, nogle gange. Nogle gange så kommer man til at snakke. Så kommer man til at snakke? Ja. Hvad sker der, når I kommer til at snakke? Nogle gange så opdager han det. Hvad siger Ole til det? Ja, så han siger bare lige, at man skal stoppe, og så stopper man. Og så er det det? Ja. Okay. Og så sidder man og fletter hår, eller så prøver man at have fokus, eller hvad sker der? Ja, så prøver man bare sådan efter. Så når Ole siger stop, så er det stop? Ja, altså, nogle gange bliver man ved. Der er nogen, der bliver ved nogle gange. Det er svært nogle gange, ja. Hvorfor er det svært nogle gange? På grund af nogle af tingene, synes man er virkelig kedelige tingene, og så er det bare svært at sidde og høre efter på noget kedeligt. Ja, og så mister man fokus. Ja. Hvad er en god klasse for dig? For du har altid gået i den her klasse, ikke? Ja. Altså vores klasse er meget sammen. Vi har meget godt sammenhold og sådan noget. Okay, altså vi kan alle sammen være sammen, når vi er sådan til klassefester og sådan noget, så har vi det altid sjovt og sådan noget. Jeg synes, vi er en meget god klasse. Vi har et virkelig godt sammenhold. Hvad er et godt sammenhold for dig? Altså sådan, hvis man lidt kan stole på hinanden, og sådan, at vi sådan alle sammen kan være sammen på én gang, og hvis der er en, der er ked af det, så går man over og snakker med personen og sådan noget. Okay. Hvad mener du med, at vi alle kan stole på hinanden? Altså, stole på hinanden. Altså, det er sådan... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Jeg synes bare, at vi har et virkelig godt sammenhold i klassen. I har bare et virkelig godt sammenhold i klassen, og du synes, det er rart at være der? Eller? Nogle gange. Nogle gange? Hvorfor kun nogle gange? Andre gange, så er der nogen, der er pisse i tingene. Så vil man hellere være sammen med dem, man sådan er tættest med. Og som så ikke er i ens klasse. Ja. Hvorfor er folk pisse irriterende? Altså, så bliver man bare uven over et eller andet. Og et eller andet. Men så har jeg en af mine bedste veninder i 7. Okay. Som jeg så går ind til i frikvartererne. Bliver der nogensinde sagt noget om, at du er sammen med dem fra 7? Altså, de kan ikke lide dem fra 7. dem fra min klasse. Nå, hvorfor kan de ikke lide dem fra 7? På grund af de ældre. Nå. Tror jeg. Bliver det så nogensinde kommenteret? Nej. Nej, overhovedet ikke. Det er jeg også lidt ligeglad med, hvis de vil gøre. Altså, bare fordi jeg har gode veninder med hende, behøver det ikke at være dårligt for klassen. Føler du dig nogensinde tættere på dem i 7. klasse, end dem du går i klasse med? Ja. Altså Frida nogle af pigerne fra 7. Og så også min bedste. Jeg har også nogle gode venner og veninder fra Bistrupskolen og Toftevangsskolen. Ja. Ja, så Så det er sådan lidt... Det er også det, der er virkelig svært på grund af, nu er vi også begyndt at få taget vores telefoner, så jeg kan ikke skrive med nogen i frikvartererne eller noget som helst. Okay. Det er virkelig irriterende, at de bliver taget, eller man kan bare i det hele taget ikke have sin telefon. Hvem skriver du så med i frikvartererne? Thea.
Det er en af mine veninder på Bistrup. På Bistrup? Ja. Skriver du nogensinde mere med hende, end du er sammen med resten af klassen? Ja. Hvorfor? På grund af, hun er jo en af mine bedste veninder. Så, Okay. Ja. Så du vil hellere sms'e med hende, end du vil... Nej, altså det er jo ikke særlig tit. Det er jo kun, hvis vi har en aftale, og man lige skal finde ud af, hvornår man mødes og sådan noget. Men ellers er jeg jo også sammen med alle dem fra klassen. Okay, så det er sådan en planlægningsting. Altså, Ja. hvor mødes vi henne? Hvornår mødes vi henne? Hvornår de er fri og sådan noget. Ja. På grund af det er også ret... Nogle gange så er jeg også med i timerne derhen og sådan noget. På grund af, at jeg har tidligere fri end dem. Okay. Hvad sker der, når du er sammen med dem over i timen? Altså, jeg kender ret mange af alle dem fra klassen. Så er jeg bare med i timen. Vil du hellere... Det lyder som et ledende spørgsmål. Vil du hellere være sammen... Vil du hellere være i timen på... Det var Bistrup-skolen? Eller her? Altså, jeg vil helst være her, på grund af her. Jeg har været sådan fra 0. klasse. Okay, så du... Jeg føler mig mere tryg-agtig på grund af dem derovre. Jeg er selvfølgelig gode venner med dem, men dem er jeg jo ikke lige så tæt med, som dem her på klassen. Nej, okay. Så du vil hellere være et sted, du altid har været? Okay. Jeg vil i hvert fald ikke skifte skole og sådan noget. Hvorfor tror du, der er nogen, som er mere populære i klasser end andre? På grund af, at de har nogle ting at blære sådan. Nå, hvad er det for nogle ting at blære sig med? Altså, der er nogle i klassen, som er rige og sådan noget. Eller der har mange, i hvert fald mange penge på forældrene. Så er det ret nemt at blære sig med en ny MacBook og alt muligt. Okay. Men det sådan noget, jeg er ligeglad med. I nogle gange irriterer det mig, at de skal blære sig med sådan noget, for at få opmærksomhed og lidt købe venner. Hvad mener du med at købe venner? Tage dem med på ferier og sådan noget. Så du tror, at pengene har noget med det at gøre? Nej, altså... Er det det, man har noget? Ja, jeg tror, det er det, man har noget at vise. Dem fra klassen. Okay. Så hvordan skal man spørge om det? Betyder det noget for dig personligt, at der er nogen, som render rundt og blærer sig? Nej, ikke rigtigt. Hvorfor er det? Du sagde, det var irriterende. Hvorfor er det irriterende? På grund af, at så tror de lidt, at de trækker opmærksomhed og for bedre venner, men dem, de faktisk siger det til, de synes bare, at det bliver røvsagtigt, at skulle gå og sige sådan. Okay. Prøv at uddybe det en lille smule. Altså, Nå, men jeg mener det der med, at sådan... At de render rundt og blærer sig, og så siger de det til en masse, som synes, det er blærerøvsagtigt. for eksempel med nogle af deres bedste veninder fra klassen. Som nogle af deres veninder fra klassen, så inviterer de dem på ferie, så inviterer de ikke andre med på ferie. Sådan noget. Det er sådan noget. Okay. Altså for at lidt sætte en streg over, at hvem der er deres bedste veninder og sådan noget. Okay, så det bliver sådan Lidt en kamp for dem. en kamp om hvad? Om at være den populære i klassen. Ja. Og så er der også nogen, der er klovne og sådan noget i klassen. Altså, ja. Klovne i klassen. Altså, de er sjove og sådan noget. Kunne du tænke dig at komme med på en af de ferier? Eller har du været med på nogle af de ferier? Det var de to, som så sådan... Dem har jeg været meget... Det er dem, jeg har været meget uvenner med og sådan noget, ikke? Okay. Men nu hvor vi blevet større, så er vi blevet meget bedre venner. Og måske skal jeg også med på deres ferie, sådan her i sommerferien. Hvad betyder det, at du måske skal med dem på ferie? Det er jeg selvfølgelig glad for. Fordi det er en ferie, eller... På grund af, at jeg synes, de er blevet meget søde, og nu jeg synes, de er sjove at være sammen med. Jeg har det ret godt med dem nu. Nemlig. Du har det ret godt med dem nu? Ja. Blærer de sig over for, som du siger, blærer de sig over for alle, eller er det sådan specifikke mennesker, de render rundt og siger, se min nye et eller andet? Men altså, det er jo fordi, de har fået et nyt hus i Spanien, og en pool og alt muligt. Så er det sådan noget, så sidder de og viser billeder af det i timerne og sådan noget. Okay. Ja. Til alle? Ja, til dem, der gider at komme og kigge. Og så er det nogle af drengene, der kommer og kigger, hvor er det sejt og sådan noget. Hvad køn har de? Det er piger? Ja. Eller er det drenge? Det er piger. Tror du, at Men drengene... ja, sådan er de ikke rigtig mere. Nej. Sådan var de før. Men sådan, de er ikke så meget mere sådan. Tror du, drengene synes, de var mere eller mindre spændende end alle andre?
tror, de synes, vi er lige spændende. Lige spændende. Ja. Der er ikke sådan det helt store... Nej. Nej. Vil du sige, der er en popularitetskonkurrence i jeres klasse? Ikke mere. Ikke mere? Nej. Nej. Jeg synes, vi, altså, jeg ved ikke, om man kan sige, men jeg synes, alle er lidt populære nu. Eller vi sådan nogle, ja, sådan alle sammen kan snakke, og der er, ja. Hvorfor tror du, at den popularitetskonkurrence, som der så har været, hvorfor tror du, den stoppede? På grund af, at vi er blevet ældre. I er blevet ældre? Ja. Altså, det var jo sådan noget pjatte, noget vi lavede, da vi var små. Okay. Eller mindre. Så det er alderen, der simpelthen går ind og påvirker det? Ja, det tror jeg i hvert fald. Du sagde, at du går til noget fritidsaktivitet, noget spring... Men det går jeg ikke til mere. Nej, du gik til noget Ja. spring. Det var springgymnastik, ikke? Det Ja. var ikke redskab, det var spring. Hvad hedder det? Hvorfor tror du, at ikke alle går til en fritidsaktivitet? Grund af, at der er nogle af dem, der ikke er til sådan noget sportligt-agtigt. Altså, Var musik ikke også en fritidsaktivitet? jo, men det ved jeg ikke. Grund af, at de nok ikke har sådan lyst til det. De har ikke lyst. Der er nogle af dem, der hellere vil være sammen med sine venner og sådan noget. Altså, jeg går over til noget, og så er jeg også sammen med mine venner. Jeg er sådan lidt sådan med alle. Ja. Har du... Altså, hvad gør en god fritidsaktivitet? Altså, sådan... Hvad er en god fritidsaktivitet for dig? Altså, jeg går til solosang og dans og sådan noget. Det er meget sjovt. Hvorfor er det sjovt? Er det fordi, det er Det er det, solosang og dans, fordi du godt kan lide det? Altså, det er fordi, jeg kan godt lide at synge og sådan noget. Hvad med veninder og venner på dans og springgymnastik? Betyder det noget for en fritidsaktivitet? Eller er det sådan set lidt ligegyldigt? Altså, nogle af dem går jo til det samme. Måske skal jeg også starte med hende til springgymnastik igen. Okay. Hvorfor skal du måske starte til det igen? Grundet det var ret sjovt sidst. Det var ret sjovt sidst. Ja. Ja. Vi savner bare sådan at gå til springgymnastik. Er det fordi, I savner at gå til springgymnastik, eller fordi I savner at gå til springgymnastik sammen? Sammen. Altså, det er ikke fordi, vi vil være sammen, på grund af, at vi både kan lide springgymnastik, og så er det også sjovt, når vi begge to er der, vi ikke er alene derhenne. Okay. Så det betyder noget, at man ikke er til det alene? Ja. Hvorfor? På grund af, at så er det sådan... Altså, så har man nogen at gå rundt med. Man har nogen at gå rundt med? Ja. Man har nogen at snakke med? Ja. Okay. Hvorfor tror du, at nogen ikke har nogen at være sammen med efter skole? Hvorfor tror du? Det ved jeg ikke. Ja, du ved ikke, hvorfor nogen går alene hjem og ikke er sammen med... Altså, nej, men altså, det gør vi jo alle sammen nogle gange. Altså, nogle gange er man sammen, men nogle andre gange går man alene hjem. Men er der nogen, som ikke har nogen... Ja, i klassen, eller nogen, som du kender, som ikke har nogen venner at gå hjem med? Nej, det synes jeg ikke. Nej, du synes, alle er rimelig gode til at have venner. Hvad tror du, der kunne gøre, at en måske ikke har lyst til at være sammen med andre? Hvad gør du ikke har lyst til at være sammen med andre nogle gange? Jeg synes, de er irriterende. Altså, hvis jeg ikke kan... Ja, nogle gange, hvis jeg synes, de er sådan irriterende. Hvordan irriterende, hvis et... Altså... Ja, det ved jeg ikke. Det er også okay. Hvad gør du, når du ikke har nogen at være sammen med? Hvis du gerne vil være sammen med nogen, og der ikke er nogen, der kan? Så tager jeg bare hjem. Eller også, der er en, der er klubben op på... lige her, der ligger. Der går jeg også nogle gange op, hvis der er nogen, der ikke kan være sammen. Så er jeg sammen med dem deroppe. Okay. Hvad laver I på klubben? Der er sådan en bordtennis, og alt muligt, man kan købe mad og sådan noget. Ja. Er det den, der ligger op ved... Klub 13. Ja. Så det hedder Dragen, ligger nedenunder. Mm. Men det er et ret stort trin, der er deroppe. Det er sådan fra 6. klasse til 25 år. Okay. Ja, så det er sådan ret stort. Det er ret stort. Ja. Har du så... Er det der... Er du nogensinde sammen med nogle af dine venner dernede? Eller tager du kun derned, når der Ja, er... nogle gange er mine venner med. Har du så nogle... Hvad gør klubben for dig? Hvorfor kan du godt lide at være på klubben? Ja, Hvorfor kan du godt lide at være på klubben? på grund af, at sådan, jeg går lige sådan at spille med dem, og så spiller vi alt muligt forskellige spil og sådan noget. Det er bare sådan sjovt at være deroppe. Har fået nogle nye venner dernede? Altså, ja. Også nogle, du ser hjemme hos dig selv, eller...
her i skolen. Nogle gange. Så det er også et sted, som man kan få venner hen og være lidt sammen. Det lyder spændende. Jeg kan godt huske klub. Så var det faktisk det. Var det? Ja, var det